Velkommen til Deadline, hvor min gæst i dag er Venstres nye Grønlandsordfører. Velkommen til dig. Tak. Hvorfor er Venstre imod, at Grønland kan råde over deres egne råstoffer? Det er vi naturligvis heller ikke på nogen måde. Men I er imod regeringens plan om at give Grønland fuld kontrol over deres egne ressourcer? Altså, vi synes, at Grønland selv skal bestemme. Men I stemmer imod lovforslaget? Nej, Et lovforslag, som I ellers selv fremsatte dengang I var i regeringen. Altså, nu synes jeg, at Så I er nu imod det forslag, som I selv fremsatte i sin tid? Ja, for helvede! Altså, er du så tilfreds? Nej, men altså... Selvfølgelig er vi sgu da imod det, altså. Dengang vi foreslog det, eksporterede Grønland 12 tubilakker om året, og så havde de julemandens værksted. Ja, men der var sgu da ingen, der regnede med, at der lå 33 milliarder kroner i deres undergrund. Nej, men... Er du klar over, hvor meget uran der er dernede? Altså, bjerge er det enorme bjerge, og grønlænderne, de aner jo for helvede ikke engang, hvad uran er. Nej, nu de tror tror, at uran er navnet på en trebenet schæferhund, bundet til en barnevogn på Christianshavns Torv. Altså, ja... Hvis de får råderet over det, så bytter de det til en palle snebar, eller bruger pengene på et trummeshow med Tukak-teateret for fanden. Men altså, prøv nu at høre her. I årtier har det været nok, at vi sendte dronningen til Assamalibalak, eller hvad fanden det hedder, en gang om året. Og så tog hun en snelænderpolka med den lokale høvding, og så var alting godt. Ja. Men nu skal de skide fulde kæmpe eskimoer pludselig vælte sig i penge, uden vi får noget. Nixon, du! Prøv at høre, de penge, dem skal vi sgu da have. Jo. Ellers er det pisse streng forskelsbehandling. Jo, altså, ved du, hvad det er? Nej. Det er racisme mod stakkels os, der ikke kan gøre for, at vi er født uran. Ja, jeg tror, vi stopper her.